Jeg vil fortælle lidt om stimulationsbehov og strukturbehov. Når vi som mennesker møder forandringer, så er det jo meget forskelligt, hvordan vi reagerer på det. Og noget af det, der er afgørende i forhold til det er de her to træk. Og hvis vi nu starter med at se på strukturbehov, altså det her med vores individuelle behov for at have struktur, for at tingene er kendte, for at der er en vis regelmæssighed og sikkerhed og rammer osv. Og nogle af os scorer lavt på strukturbehov. Vi har ikke brug for ret meget struktur og faste rammer for egentlig at trives. Og nogle har et højt strukturbehov, det vil sige, at de har rigtig meget brug for, at der er genkendelighed, og at man kan vide sig sikker på, at tingene er nogenlunde i dag, som de var i går. Så det er interessant at se på sig selv i forhold til, hvordan har jeg det egentlig? Altså, hvordan er jeg personlighedsmæssigt i forhold til det her træk? Har jeg brug for rigtig mange faste rammer, eller har jeg egentlig brug for ret meget frihed for at kunne trives? Hvis man får for lav, altså hvis man får for meget struktur i forhold til det, man har brug for, så vil man komme til at kede sig og synes, at tingene går i tomgang. Hvis der er for lidt struktur i forhold til det, man har brug for, jamen så bliver man stresset og presset og i værste fald depressiv eller får angst. Det, der også er interessant, det er at se på stimulationsbehov. Altså se på det her med, hvad er det for et behov, vi har for stimulation, for nyheder, for at der sker noget, for at få alle mulige forskellige indtryk, sanseindtryk, være sammen med mennesker. Så hvis vi har et meget højt stimulationsbehov, så har vi brug for ret meget. Der skal ske noget nyt, der skal være liv i tingene, ellers så kommer vi igen til at kede os og gå i stå. Hvis man har et lavt stimulationsbehov, det er for eksempel folk, der er særligt sensitive, de har brug for noget mere ro omkring sig, de har brug for tid til at fordøje tingene. Det, der er spændende, det er at se, hvordan de hænger sammen med hinanden. Hvis vi ser på nogle af de typer, der har lav struktur og høj stimulation, jamen så vil det være nogen, der har en stor grad af risikovillighed, der er meget omstillingsparate, som er meget innovative, de finder hurtigt på løsninger og finder på noget nyt. Hvis det her det kommer for langt ud, altså hvis det her træk det er alt for løst, jamen så vil man være styret af impulser og måske være hæmningsløs og måske komme ud i noget misbrugsadfærd og følge impulser blindt. Så det er godt at have til en vis grad. Det samme kan vi sige, hvis man er høj på struktur, eller har brug for høj struktur og lav stimulation, jamen så er man et ordensmenneske. Man vil gerne have systematik, man vil gerne have systemer og skemaer og orden osv. Og det er jo fint, også det her med at være perfektionistisk til en vis grad. Men hvis de her træk de bliver alt for udtalte, jamen så får man jo OCD-lignende adfærd, tvangstanker, tvangshandlinger og stress, depression og den slags ting ligger også herude på skalaen. Så når vi arbejder sammen med mennesker og samarbejder, så er det her to træk, der er rigtig spændende at se, hvor ligger man henne, og så vores forskelligheder og uenigheder, de kan også langt hen ad vejen forstås ud fra de her to træk.